at Kasper Helveg Christiansen Brasilien var længe om at få hul på bylden mod en flok gave costaricanere, men da det endelig lykkedes, lod superstjernen i maratonerne få frit løb. Nigeria stemplede ind ved VM med en fornem anden halvleg mod Island, og så blev der lavet et par rigtig fine mål i Schweiz sene sejr over Serbien. Brasilien 2-0 Costa Rica 2 sene mål af Coutinho og Neymar, som blev omdøbt Neymar i løbet af kampen for en teatralsk aktion i feltet, og Costa Rica er nu færdig ved VM, mens Brasilien kan drømme videre om endnu en titel. Se højdepunkter fra kampen på 1 minut her. Læs også video Neymar i stor grød efter sejr. Det er et ikonisk billede Nigeria 2-0 Island, de kæmpede så blodet flød. I bogstavelig forstand. Islands stærke stopper Ragnar Sigurdsson fik slået hul i hovedet, mens Samet Musa slog hul i den islandske defensiv med 2 eminente mål. Se det bedste fra opgøret på 1 minut her. For første gang ved VM i Rusland blev et truende nederlag vendt til sejr, da Schweiz sejrede i en intens kamp mod Serbien. Schweiz står nu med gode kort på hånden for avancement til 1/8-finalerne. De møder i den sidste gruppekamp Costa Rica. Serbien står over for Brasilien. Se de flotte mål i Schweiz sejr på 1 minut. Hver morgen bliver du klædt helt på til at snakke med om VM i podcasten Sidste Nyt fra Østfronten med DR Sportens udsendte i Rusland. I dag med Tina Møller, Andreas Kravl og Henrik Fallesen. Læs også, Flemming Poulsen om slidte spillere. Åh, ej, det skal bare klappe karret. Det er jo ikke fordi vi skruer det op til, at han skal være Messi, men der har været så mange dårlige beslutninger fra Pivnen Sis 2, lyder det fra blandt andet derfra Andreas Kravl. Podcasten kan høres her på http://dr.dk/sidste-nyt-fra-ostfronten. Husk at vælge det nyeste afsnit på listen. Det skal du glæde dig til i dag. Her får du et overblik over dagens VM-liggerier med 3 gode grunde til, at du skal se med. Belgien, Tunesien, DR1 kl. 14, Romelu Lukaku. Den stærke Manchester United-angriber er et godt bud på en VM-topscorer. Kan han fortsætte, hvor han slap mod Panama? For Romelu Lukaku mere at juble over mod Tunesien. Foto, Marcus Brandix i Copyright Scandix. Hvor god er Belgien egentlig? De havde let spil mod Panama, men Tunesien bliver en sværere nød at knække. Kevin De Bruyne var skidt kørende mod Panama, men leverede alligevel en forrygende assist med ydersiden. Hvad sker der ikke, hvis han kommer i gear mod Tunesien? Sydkorea, Mexico, TV2 klokken. 17.00 Mexico var helt forrygende mod Tyskland i den lettere og sensationelle 1-0 sejr. Dit nye yndlingshold. De var sjove mod tyskerne i hvert fald. Irving Lozano. Matchvinderen mod Tyskland var før turneringen ude op til at være en af dem, der kunne få sit store gennembrud ved VM. Den 22-årige PSV-spiller var en fornøjelse mod Tyskland og bliver det sikkert igen. Son Heung-min. Tottenham-stjernen skal løfte et sydkoreansk landshold, der kom med alt for lidt i nederlaget mod Sverige. Kæmpe pres på Sydkoreas største navn. Tyskland, Sverige, TV2 kl. 20. De tyske verdensmestre er hårdt presset efter nederlaget mod Mexico. Det bliver kampen, alle taler om i morgen, så der skal du også kunne være med. Andreas Granqvist. Den 33-årige svenske anfører er det meste svenske, man kan forestille sig, og var banens bedste og blev matchvinder mod Sydkorea. Har potentialet til at blive kult ved denne slutrunde. Lidt Dutchen vs. Du Gamla, Du Fria.
2 er slutrundens absolut smukkeste nationalhymner. Der er ingen garantier for en smuk kamp, men det kommer til at lyde helt enormt godt lige inden kampstart. Og husk, at du kan få overblik over alle VM's højdepunkter på vores videoside.